Jeg er Lisbeth Frøllerne og er adjunkt på RUC. Og jeg deltog i forskningsprojektet Virtuelle Verdener. Og jeg vil også referere lidt til et andet projekt, jeg var med i, som under et nordisk netværk, hvor jeg kiggede på virtuelle verdener og entreprenørskab. Mit forskningsfelt er machinima. Machinima som kreativ praksis. Det handler om at se på, hvordan folk går ind og arbejder med at optage direkte fra skærmen. For eksempel avatarer, der render rundt i Second Life og bruger det som en del af film- og multimedieprojekter. Og det er både amatør og professionelle, jeg har kigget på. Jeg synes, at machinima er et rigtig interessant eksempel på, hvordan man kan dokumentere, hvad der foregår online, og også at man kan at der er nogle nye sådan, former for medieproduktion, der er mulige nu. Her optager jeg direkte fra skærmen. Machinima refererer til machine, cinema og anime, for eksempel når der optages i Second Life eller i online krigsspil, såsom World of Warcraft. I det her tilfælde optager jeg via Screener, som er et gratis online program. Det jeg optager er på en YouTube-kanal om Metrotopia Machinima-konkurrencen, som forskningsprojektet sponsorerede. En af vinderfilmene hed Wonder Woman af Glass de Jour. Så her har vi et eksempel på remix af mange slags kreativt indhold. Jeg ser 3 overordnede retninger. Det første det er de sproglige ressourcer, det andet det er visuelle fortællerformer, og det tredje det er ophavsret. De sproglige ressourcer, vi har til rådighed, de ændrer sig sådan i takt med de medieringer, der sker løbende, teknologier, der udvikler sig osv. Så med det spring, vi har haft med digitale medier, så sker der en hel masse udviklinger i det, vi har mulighed for at gøre, også i vores hverdagsliv, den måde, vi kommunikerer. For eksempel det, at man kan optage direkte fra skærmen. Det næste, jeg vil nævne, det er visuelle fortællerformer, og det er noget, der virkelig er i vækst nu på nettet. Vi kan jo se TED Talks vender frem, YouTube er virkelig eksploderet, og academic videos, eller akademiske videoer, som denne her, bliver lavet af universiteter, hvor vi står og fortæller om vores forskning. Det tredje, som er meget vigtigt, det er ophavsret. Og hvad sker der så, når vi kan remixe ting, og når folk går ud og, kan man sige, plagierer, kopierer, genbruger materiale fra andre. Et par eksempler på ophavsret fra min empiri. I det ene tilfælde så var der en svensk filminstruktør, Knud Vester, som lavede Gazim Rewind, som havde nogle machinima-sekvenser, som var lavet til hans film, men dem kunne de ikke bruge, fordi at producenterne af krigsspillet ville ikke give ham lov. I et andet tilfælde, i Min Avatar og mig, af Bente Milton og Mikkel Stolt, så havde de klippet alle rettighederne for deres machinima-scener i forvejen med folk i Second Life, og de havde fået designer, avatar og så videre til at fuldt ud deltage og give lov til at bruge materialet. Jeg tror, at den her viden den kan bruges ret bredt, fordi vi er alle sammen påvirket af de her debatter om ophavsret og om, hvad der sker på internettet især, men også nye forretningsmodeller i forhold til de gamle forretningsmodeller, og hvordan politikere og beslutningstagere forholder sig til copyright, intellectual property, af hele debatten omkring, hvordan vi får lavet nogle nye måder at se på licensaftaler. For eksempel det, som Creative Commons foreslår, at vi har nogle andre slags licensaftaler. Og det tror jeg påvirker iværksættere, alle i den kreative branche, som laver multimedieindhold, og selvfølgelig også noget, vi skal tage op med vores studerende her på RUC og andre steder, for at de kan forstå, hvad er betingelserne i dag, og hvad er ophavsret egentlig for noget, hvad er basis, som vi bygger på i dag. Et meget spændende område under udvikling, det er ophavsret, og hvad vi gør nu med de muligheder, der er på internettet, og med digitalt at dele vores indhold, og det kan føre til mange nye former for businessmodeller. Blandt andet ser vi nu opkomsten af crowdsourcing, det vil sige, at man deler indhold og laver ting i fællesskab,
og crowdfunding, hvor man går ind og støtter nogle projekter, så private mennesker kan gå ind og støtte for eksempel film- og multimedieprojekter, som den her, Granny's Dancing on the Table, som er instrueret af en svensk kvinde, og som arbejder meget med at dele indhold og at inddrage indhold, kan man sige, kreativt indhold lavet af brugere, og de forsøger nu at få deres næste projekt op at køre ved hjælp af crowdfunding.